Er det træt? Skidpyt, skidpyt. Det er derfor, han har hasmæk på, ikke også? Du fortsætter bare. Du er rigtig dygtig. Det er fint, skat. Lidt mindre. Ja, flot. Lige stille. Flot, Sofie. Hvad? Han skal lige spise det sidste, ikke også? Ja. Vil du gerne have mor giver ham det? Nej. Nej. Skidpyt, skidpyt, du klarer det flot. Vil det godt at få noget grød? Skidpyt. Så finder. Okay, øjeblik, ikke også?